Mand, kvinde. Så tager jeg David, altså, og Lars. Yep. Og dem, der ellers sætter sig. Du går her. Det skal du bare. Jeg er også lidt usikker omkring det. Nej, du kan komme herover, Thor. Hov, jeg mangler en gas. Gør du? Så bare tag Morten. Eller tag dem, de... Hvor skal Morten sidde? Må vi bede Morten Morten sidde her? Det er kedeligt, du sidder. Nej, Morten kommer. Skal Morten sidde her? Okay, fint. Nej, så rykker du, fordi vi skal ikke have søster. Nej. Hvem er egentlig ikke kommet? Jesper og Mette, Mortens ven Jesper, men de skulle vente på deres barn vågnede, og de har børn med, og det må de må vi. Så de kommer bare? De kommer bare. Okay. Jamen, de kommer, men vi ved ikke, hvad skal vi have? Vi skal have en... Vi skal have en sildebørge. Og en honningsyp. Vi skal have en honningsyp. Lars, hvis du... Det er faktisk det eneste snaps, jeg godt kan tåle. Du kan ikke tåle en skid af det, mand. Jo, altså, hun er så tæt på hjem. Det er en gammel pækum, så der er så for tistet. Det er skide godt. Hvad for noget? Pækum? Den skal bare rystes. Det er honning og snaps. Ren honning og snaps. Gabi, det er så lækkert. Et aphrodisiac, som man kalder det. Og du er helt ved siden af allerede. Det lugter ikke. Er det pækum? Kender du det, eller? Ja. Vi skal også prøve de her sjove, ikke? Prøv at den er rigtig sund. Den har helsende egenskaber. Jeg vil gerne være min honning. Så må Morten hellere få den. Nej, jeg vil have den er helbredende. Jamen, det er den jo. Så kan vi jo skænke videre. Jeg tror, jeg skal have. Ej, ja, det er ikke, fordi jeg ikke vil have sådan. Du er bare lidt forsigtig med. Der er ikke nogen, der vil Lars. Vi har noget. Det skal vi, eller hvad, det der? Det har du ikke noget... Nej, der gik vi på en hånd. Lars, skænker lige til Anna, og så sender den... Hvad for en skal det? Anna, hvad for en skal det i? Bare tag den lige lidt af. Bare i dag. Nå, men det er lidt det der med, når man tager den. Du har fået... Så mange vi har ved af. Honningsyp. Og det gør min børn. Jespers honningsyp. Lars. Nogle her, der jeg har øl, tak. Du har Morten. Lars. Prøv den her. Bare tag. Hvad du har? Sender vi videre. Det var dejligt. Og læg mærke til, at det er meget fint skåret brød. Ja. Er der nogen, der vil have sådan lidt mørk øl nede hos jer? Løgne på siden, hvor Pæksborg de er. Ja, det skal jeg være meget umiddelbart. Det er Lars og Lars. Ellers så bare send det heroppe igen. Så jeg håber lov tilbage med. Du... Må man ikke tage bilen i? Jo, det må man. Jo. Gabi? Må man ikke. Der er ikke nogen regler. Der er ingen regler her. Der er plads til os alle. Jeg vil gerne få lidt over dit vand. Nej. Vil du prøve sådan en? Du må bare drikke noget øl. Hvad siger den her? Nej, Men den er sød. Bare ret smadret. Du skal prøve den. Hvad for vi skal? Du skal prøve den. Hvor bor I nu? Hvis du ikke har prøvet, du har det Altså hos... Det er jo... Hos hvem? Jamen, selv hæver eller køber? Nå, I ikke flytter endnu? det er vi færdige. Nå, det er 1. februar. En til en. Du sagde, I var mellem hjem nu. En dåse honning og en glas snaps. Og så visker du. Du gjorde historien lidt mere... Du skal have min. Det er ikke dødelig stress. Jeg håber, det er 1. februar. Jeg ved ikke, hvornår den tradition kom ind i det. Nå, fedt nok. Nej. Jeg finder. Han har en meget god øl. Den er meget tung. Spiller den på maskinen? Jamen, det er fordi, du skal lave den om fra dagligstue til Lisbon. Vi har en lejlighed, som bliver vores ejendom, som bliver tomme og højtaler. Det er telefonen. Det er ikke højtaler. I januar. Tryk på play, Anna. Altså, jeg ved ikke, om vi går ind og renoverer den lige med det samme. Så hvis det nu er, at vi venter med det til forår, så kan vi måske godt låne den i lejen i 3 måneder eller et eller andet, hvis det var. Vi skal koge Sikkert lidt mere. Jeg ved ikke. Har du ikke taget tid? Det er kun telefonen. Firmaets lejlighed. Jeg vil også sige, at Lige nu er det til lejet ud til en kong, som stod uden af... Kan vi almindeligt sige?
Det er til 1. januar. Så er det egentlig meningen, at vi skal længere renovere den. Den er pæn, altså rigtig pæn. Det er sådan, at læger, der er sol i den. Men så mener jeg, at vi går hen og så der ny køkken i og for at få husleje. Men det ved jeg ikke, om vi er klar til lige der, så det kunne godt være, at I kunne lege den i 3 måneder eller et eller andet. Det kunne det godt være. Altså, det er David. Det lukkede bare. Det er fordi, der ikke er nogen... Den spiller kun på telefonen nu, den spiller ikke i højtalerne, det er derfor. Er det ikke lige lidt vild musik? Jo, det er... Vi skal høre julesang, er det ikke? Jeg sætter julesang. Ja, lad os få det på, morgen. Jeg har et ret godt julemix ellers. Er nogen, der skal smage den der? Thor, du skal have en laks, skal jeg se. Ja, tak. Lars, skal der æg på det her? Eller løg på det her? Jo, måske en lille løg. Skal der på et stik, på et stik. Jeg beder med den der, hvis du er færdig med det. Nå, Værsgo. Det er salgstæksil, ikke? Jeg ved ikke, hvordan det er skilt. Hvad er det ikke med I have a friend there. Det er jo Hvis det nu er, at du står der og siger fuck, ikke? Så giv mig lige en melding. Jamen, jeg gør jo ikke noget, uden at du selv lige melder tilbage. Men du har sat os selv til... Jeg tror, vi siger... Medio december, altså en gang i næste uge igen. Så vurderer vi, om hvad er det, om vi hopper ud i noget. Ja. Men hvis det nu er, at I siger, at det gør vi ikke før bla bla bla, så giv mig en melding. Det kan være, at vi simpelthen har en lejlighed, som vi kunne... Er det også gratis? Det er lige gratis. Eller også den kyldetillæg. Ja, det er kajsild. Det er faktisk sildene. Kender I nogen, der hedder Line og Bo? Fra Bo og Lola. Kan du huske Lola har jo... Ja, meget sygt. Lola har jo den gamle sild. Så arbejder du også med Christian. Så det er faktisk Lolas sild. Arbejder du sammen med firmaet? Er det Lola? Fra den gamle Christian Før-opskrift. Arne og Carla. Så kan vi sammenligne. Ja, men der er en anden, jeg kender sig meget der. Ja, det skal vi da smage. Line er jo også en sød lille Lola. Jeg kender hende ikke, men jeg synes bare, hun virker så sød. Hun er Bo, eller det er sådan en rigtig dejlig dame. Han er meget sød. Sådan en rigtig dejlig jyde. Altså, han går ikke så godt med behandling. Vi har jo sådan noget hver andet år, så mødes vi på fætter kusine weekend. Han er jo... Og så er vi sammen til noget 50 mennesker i 2 dage. Så han kan ikke helbredes, men han kan... Hvis han er heldig, kan det holde stille med kilo. Der er ikke noget med... Må vi bede om æg? Det er desværre en hel masse følgeting. Nej, Anna må ikke bede om dem der. Han tager ikke særlig godt imod det. Så det er rigtig meget. Må ikke dem selv? Der er sat lige her, Lars. Så er der jul, Lars. Så er der jul, ja. Der står en der. Ja, simpelthen, det er fordi mig og Morten, vi har af hver vores mormøder arvet saltkar. Så vi har mange. Der er hele vejen ned. Må vi bede om æg nu? Nu skal vi skåle. Ja, vi skal. Ja, vi skal. Jeg laver lige en mad. Ej, hvor ser det god ud, det her. Er det din, John? Glædelig jul. Ja, glædelig jul og skål. Ja, ej, glædelig jul. Glædelig jul. Og fedt. Ja. Party. Skål, Fejn og Morten. Godt at se jer alle sammen. Dejligt, I kunne komme. Det var godt ud alle sammen. Ej, det gør du også, David. Hvem har lavet honningsyp? Jesper Kok Andersen. Ja. Take one more. Yes. That's something I want more. Det er Bornholmske snaps. What they say is that because of the high sugar levels, right? Rigtigt, han siger... You know, it's like it could bring brilliant. Han siger, at Line selvfølgelig er rigtig hårdt. Because the alcohol and the sugar just... Det er sgu ikke fedt. Compete each other or whatever. So you eliminate the alcohol with the sugar. So you don't get drunk. That's the saying. Not to the first chart. Yeah. Not to the first chart. But that's maybe second, third, fourth. Ja. Det er bare nogen, som fylder lidt mere.
god mødeline. We want to believe it. Ja,